til sit bryllup at byde. Stansen, den går så let gennem Lunden. Og da han kom ud i Lundens grund, en elver dansker så let og skøn. Stansen, den går så let gennem Lunden. Den elver dronning rækker hånden frem, for Olaf træder danse med mig. Stansen, den går så let gennem Lunden. Jeg ikke kan, og jeg ikke må. I morgen skal mit bryllup stå, men stansen, den går så let gennem Lunden. Stansen, den går så let gennem Lunden. Behold du selv dit brynjersværd, jeg rider til min festume kær. Men stansen, den går så let gennem Lunden. Og vil du ikke blive hos mig, sot og sygdom skal følge dig. Så slog hun ham i hans hjertegod, så slaget hjalp i hans hjerterod. Til din festume kær. Men stansen, den går så let gennem Lunden. Og da han kom til borgeren led, der rendte der blod fra sædet ned. Men stansen, den går så let gennem Lunden. De skænkte mjød, og de skænkede vin. Hvor er her Olaf, brudgommen min? Men stansen, den går så let gennem Lunden. Din festemand, han gæster ej, han haver været i elkvindlej. Men stansen, den går så let gennem Lunden. How am I already underwater? I'm in the same boat. I'm in an actual boat. Because I've been using Grammarly's AI for years to keep me high and dry. Try it. Grammarly can point out what's missing. Right there. The CEO will want to see a deadline. Oh. And here you should connect the projections back to company strategy. Yeah. Mia, can you do a deep dive? On it. 10% higher revenue by next year. I'm sending it in.
Budget and headcounts are approved! Download Grammarly for free. Bis zu 30 sanfte Rasuren pro Klinge mit